Ja, det lige. Og det bliver fedt. Når man kommer med lange bold, så er de prøver at bygge lige sådan en gang lidt på stedet. Ja. Se om man kan banke det med. Ja. Se sådan der lille orientarier, der skal bare hilse på alle, der kommer forbi. Det er bare... Det er da også hyggeligt. Ja, det er da fuldstændigt.